nej, det må man ikke. Så tager en spand med noget vand. Så tager man til det første. Nej, det må man ikke. Man tager en stiv børste i stedet for. Nej, det må man ikke. Den skal lidt mere tilbage. Sådan her. Du er på et hængende hår. Nej, det må man ikke. Unik er en pony, der er meget bange for showshine, så man påfører det på sådan en her manbørst, og så strikker man sådan her, for at få det bedste indtryk af hesten. Nej, det må man ikke. Holly er en meget stor hest, og derfor er der ikke særlig mange, der har kræfter til at løfte hendes hår. Så derfor er det rigtig godt at spørge en hjælper. Så se det her. Nej, det må man ikke. Mille er en meget rolig pony, derfor er det rigtig godt at tage et træk på. Både for dig og ponyens skyld. Så nu kan du trække med hende hele dagen. Ho, det må man ikke. Husk altid. Nej, det må man ikke. Bobo er rigtig gammel, og hun har også astma. Så derfor, når der er støvet bane, så må hun ikke. Nej, det går ikke. Det her, det kaldes sporer, og det er sådan nogle, man putter på ridesøvlerne, og så går ponyen bare meget bedre, og den går også meget fremad. Så husk altid sporer på vejen. Nej, det går ikke. Chabrøg, han kan overhovedet ikke lide, at man rører ved hans ører, og det er nogle dyreplads, hvis man gør det, når han ikke kan lide det, så lad være med. Nej, det går det der. Sunday, hun kan ikke lide at blive strittet med knupper, så derfor skal man tage knupperen og være rolig i sine omgivelser, i stedet for hurtigt bevægelser. Nej, det der går ikke. Romy kan overhovedet ikke lide at ride væk fra flokken. Så husk, at der altid skal være en eller flere heste, når man rider på Romy. Det der, det går overhovedet ikke. Husk altid at holde afstand til bagnæssen, både for dit bedste og for den der rider på bagnæssens bedste. For bagnæssen er en rigtig følsom pony, og vi har haft rigtig mange skader med hende, så bare husk at holde afstand. Det der, det går ikke. Misha er rigtig følsom, og hun kan slet ikke lide at blive knuppet, så bare til stiv børst i stedet for, så hun det der, det går ikke. Der er 1 eller 2 af gangen om Diva, fordi at hun kan ikke så godt lide, når der er mange, og specielt ikke i hendes hoved, så nu er vi bare i gang med at filme. Og det går super godt. Det er fucking vildt. Hvordan stopper man den? Jeg tror, den er stoppet. Der. Den er stoppet. Nej, det må man ikke. I stedet for det, så tager man sådan en... Nej, det må man ikke. Nej, det må man ikke. I stedet for, så tager man en showshine, og så tager man sådan en manbørst, og så påfører man det her på i stedet for. Anne Maria kommer til at sige det. Nej, det må man ikke. Men det er et meget tungt dyr, så derfor er der mange, der ikke rigtig kan finde ud af det, så derfor er det rigtig godt at hente en hjælper. For eksempel Julie her. Du kan lige hjælpe. Ja, det må du gerne.
Så derfor er det rigtig godt at svære en hjælper. For eksempel Julie her, kan blive hjælper. Nej, det må man ikke. Holly er en meget stor hest, og derfor er der ikke særlig mange, der kan håndtere hendes... Nej, det må man ikke. Holly er en meget... Nej, det må man ikke. Holly er en meget stor hest, og derfor er der ikke særlig mange, Nej, der var det ved at gå galt. Man må overhovedet ikke ride på Shaheen, for hun er nemlig halv. Så det går godt at det der. Aldrig nogensinde ride tæt på bagnæssen. Bagnæssen er en rigtig... Hvad skal... Ej, tag lige en ny.